Hej så folkens, og velkommen til. Mit navn det er DG, og velkommen til endnu en omgang Prison, som det så smukt hedder. Vi er inde på Freakyville, og der er sket en del siden sidst. Som I kan se, jeg har fået skaffet noget narko her, og vi har fået skaffet super meget mad. Så madsituationen er bare on point. Den er bare drengerøs-agtig på den helt rigtige måde. Og det var simpelthen, fordi i går sad vi herinde i en sen nattetime, og jeg sad sammen med nogen inde på Freakyvilles Discord. Og derinde, der sad cykeltyven Egon og cykeltyven Fem, tror jeg nok, de hedder. De sad og lurede lidt på en celle, som var ved at udløbe, hvor der var en masse ting i, de gerne ville have fat i. Det fik de fat i, og jeg var så heldig at lige komme forbi på det tidspunkt, at cellen udløb, så jeg fik lige del i rovet, og så fik vi altså lige en masse lækker kylling, så det var bare pisse lækkert. Det er super nice. Men vi har fået lavet en masse narko, som jeg godt vil have ned i The Black Market, og jeg tænker lige, at vi lige hopper i noget rustning her, og så krydser vi fingre for, at vi ikke møder nogen vagter, fordi jeg fandt ud af, at der er to Black Market. Det fandt jeg ud af, og jeg tænker, at vi tager det, der er nærmest mig, fordi så slipper jeg for at skulle krydse over hele den her irriterende spawnområde, hvor man bare bliver nakket. Og beklager, hvis I kan høre noget ude foran her. Der bliver skudt noget fyrværkeri af. Sådan er det. Det er også op til nytår. Der skal der også være plads til stille og roligt her. Vi skal ind her. Den ligger så dejligt tæt på den her. Det er så simpelt og så lækkert, som noget kan være. Ej, jeg så slap da lige af, man. Kan vi lige få noget ro derude? Ikke? Vi sidder faktisk lige her ved at optage alt muligt. Så det kunne være mega fedt. Vi har noget narko her, vi skal af med. Og kan vi ikke gøre det hernede? Det er løgn, ikke? Det er sat med løgn, det her, ikke? Vi kan ikke... Åh... Oh, puha... Hvad? Jeg har sgu da sugar... Det er jo ikke... Åh, oh, de må have lavet en fejl her. Det er jo ikke sugarcane, det her. Nå, det er fordi, de har byttet om på dem. Oh my god, mand. Jeg bliver lige... Kender I det? Der var lige panik på et øjeblik. Jeg tænkte bare, nej, nu er jeg løbet herned, og så skal jeg løbe hele vejen igennem alt muligt for at komme tilbage. Og det... Nej, det magter jeg ikke. Men det er jo også det problem, der er hernede med det her område her. Jeg kan ikke finde rundt hernede, og det irriterer mig. Fordi det der parkour der, det kan jeg ikke finde ud af. Jeg har prøvet så mange gange. Jeg kan ikke. Jeg ved, man skal hoppe derop for at hoppe derop for så at hoppe derover for at hoppe derover. Det kan jeg ikke. Jeg har prøvet så forfærdeligt mange gange. Så vi tager turen igennem kloakken. Og der er jeg jo faret vildt rigtig, rigtig mange gange. Så nu håber vi på det bedste. Og håber på, at jeg ikke dør dernede. Så er vi næsten tilbage i fængslet igen her. Vi skal bare lige op i de her små, lækre trapper. Au! Nej! Nej! So goddamn close! You have got to be kidding me, man. Det er simpelthen løgn, det der. Amen, altså. Oh my god. Det er simpelthen løgn. Lige før vi kommer ud, så får vi lige en dude på sporet af os der. Skal vi tage ham? Vi tager ham, guys. Han tager os. Vi fik et kill. Det er det vigtigste, guys. Det er det vigtigste. Vi fik det kill. Skal ikke fuck med os, og sådan er det. Og den der. Skal vi bare lige ind i cellen igen her, hvis vi kan få... Åh, crap. Jeg vil godt ind i min celle, dude. Nå. Det er lidt ærgerligt, at jeg lige får filmet det der. Det kan du godt se. Det er super ærgerligt, det der. Hvad så, mate? Hvad så? Skal du lige ind og kigge? Kom ind. Ja, det er mit hjem, mate. Velkommen til. godt fightet for helvede. Så ja, vi skal lige have puttet det her i der. Og
der. Sender vi ham lige ud igen der. Så er der en der. Tak for besøget, mate. Altid rart. Okay, vi kom der ned med narkoen i hvert fald. Det er det vigtigste. Det fik vi smidt ned. Så det er super lækkert. Det vi så skal nu, vi skal have mere brød op at køre her. Og det kommer nok til at tage lidt tid, fordi det skal vi have gjort. Og det er sådan en proces, man kan stå. Der plejer som regel at stå off-camera, så bare stå og give gas på det her. Og så sætter man en film på, og så står man bare høst og stille og roligt her. Så det er okay, det er sådan noget, man kan gøre off-cam. Vi tager lige et svær her. Skal vi sætte mig op og flække nogle noobs, guys? Og sådan er det. Og sådan er det. Løber vi lige op i spawnområdet. Og så må vi se, om vi kan få flækket et par fjes ind. Stille og roligt her. Vi har i hvert fald fået et kill. Det er der fremskridt. Han fik så til gengæld også os. Det er jo så, hvad det er. Det er jo pisse ærgerligt, at vi lige blev hapset også der, men sådan er det jo. Skal vi se, hvem har vi? Vi har to. Jeg kan ikke huske, er det to vagter i A, vi har der, tror jeg. Der var lige noget mad der. Åh, du læser mine tanker, Luffy Gamer. Så kan vi lige hapse snapse dem der. Det er sgu dejligt. Nå. Oh no. Bro, you wanna fight? You wanna fight, bro? You wanna fight? You wanna fight? Skal vi jump ham, guys? Skal vi jump ham? Let's go, mand. Skal vi ikke bare... Tør vi tage chancen, mand? Skal vi jump ind? Vi jumper en vagt, guys. Ej, jeg tør sgu ikke. Ikke når der... Jeg kom lige til at tænke på, at der står en vagtbot her, mand. Så det er måske rimelig dumt. Kan vi ikke flække nogen af spillerne? Det kunne være mega fedt. Jeg er god. Hold kæft, jeg er god, mand. Mand, mig og min PvP-skills, mand. Jamen, hvad skal der ske? Det er jo for vildt, altså. Jeg kunne vildt godt tænke mig at komme derop, mand. Og røve den der ting deroppe, og sige, aha, der er ikke, jeg ved ikke, om der er nok inden her. Hvad siger den der Klaus 02, mand? Hvad sker? Apsesnapsen, så får du sgu lige lidt i byttet der, ikke? Sådan der. Noget for noget. Og sådan er det. Jeg kunne godt tænke mig at komme derop. Jeg ved ikke helt, om det kan lade sig gøre. Jeg tror kun, der er én vagt på lige nu. Jeg ved ikke, om ham der Kijuja... Jeg kan ikke sige navnet. Kijujal. 1111. Han er vagt. Så jeg har ingen idé. Vi kan godt prøve at løbe op og tjekke ud. Det tror jeg lige, vi gør, guys. Vi løber lige op og tjekker ud. Vi tager lige et svær med, bare for en safety her. Bare lige for at afskrække eventuelle folk, der måtte komme i vejen for os her. Skal vi se, hvis vi løber ind her. Kom så. Hvor er det hen? Så skal vi ind her. Ned. Rundt her. Der lå noget kylling der. Haps. Ej, nej, Niller! For helvede, Niller! Du skal ikke nakke mig, Niller, for helvede. Niller. Goddammit, mand. Hvad står der? Nutella girl. Oh my god. Goddammit, mand. Okay, jeg kan se Kijujal 111, han er der. Mand. Jeg vil bare lige op og kigge. I want to look. That's it. Vi løber lige op og kigger her. God, det bliver forfulgt eller andet. Lige om lidt, guys, så bliver jeg nakket i ryggen her. Så får jeg bare slaget in the back. Nej, Nilla, nu skal du stoppe. Nilla. Sådan, Nutella, mand. Du har min ryg. Du er simpelthen most valuable player. MVP lige der, mand. Shoutout til Nutella Girl, mand. Hvad skal der ske? Det er sat nede med godt. Det er god stil, det der. Skal vi se, kan vi gøre det? Ej, det kan vi ikke, mand. Dammit. Men det er ellers herop, man røver dem. Hvorfor kan jeg ikke få det op? Vi må hellere komme væk. Vi må hellere komme væk, guys. Vi må hellere komme væk her. Og så skal vi op her. Og rundt. Og ned.
Oh crap. Ej, min PvP-evner, mand, de er jo fuldstændig ude at skide her. Sådan, mand. Neller, tak for kampen. Og Nutella Girl endnu en gang. Så redder du røv her, mand. Oh, hvor er det lækkert. Det er simpelthen så lækkert, det der. Ved på, at jeg møder Neller på vej ned her. Åh, man kan ikke samme ting op den, okay. Neller for helvede! Goddammit! I called it, man. I goddamn called it. Neller. Du lige røget min sorte bog, Neller. Og sådan er det. Stille og roligt. Men i hvert fald, det der, man røver de her vagt-ting-ting, det er der, det foregår. Det skal vi altså have gjort på et tidspunkt, der skal vi have røvet det her. Og Nutella-pigen, mand. Du er bare MVP for the win der, stille og rolig. Der er sgu ikke så meget der. Åh, mand. Hvor er det irriterende. At lige Niel, han skulle komme der. Åh, Thomas, slap af, ikke? Slap af. Hvad, Thomas? Hvad er det, du ved? Hvad er det, du ved, Thomas? Hvad? Fucking flæk ham, mand. Skal vi lige ende den her video med lige at give ham et dask? Hvad du ved? Hvad du ved? Hvad du ved? Nå. Det kunne han ikke lide det der. Okay. Sådan er det jo. Det er også uheldigt, Neller, det der. Det er rigtig uheldigt, hva'? Bare den der, væk med dig, mand. Sådan, småkage. Jeg tror ikke, vagten så noget. Det er dejligt. Det er sgu lækkert. Så kan han lære det. Neller for helvede. Men i hvert fald, jeg vil takke af. Og Nutella-pigen, kæmpe tommel op til dig for lige at redde røv. Med hensyn til Neller der. Neller, du er kommet med min sorte bog, og sådan er det bare stille og roligt. Der er ikke så meget pis. Jeg skal nok få det på et tidspunkt. Og så vil jeg håbe, at I har nydt videoen her. Og har I det, så husk endelig at give den et like. Og så ses vi altså herinde på Prison Serveren på et tidspunkt, lige pludselig. Og husk endelig også at tjekke deres Discord ud. Der er super easy, og det er super hyggeligt derinde også. Så der kan man altså også hoppe ind og hygge lidt med de mennesker, der spiller herinde. Mit navn, det er DG. Jeg vil sige tak, fordi I gad at kigge med. Vi ses på grillen meget snart. Hej hej.